Brøndby keeper Frederik Grønov beretter om fantastisk stemning og selvtillid i klubben, som nu er ubesejret i 20 kampe. Brøndby slog søndag Hobro IK med 2-1 og er nu ubesejret i hele 20 Superliga-kampe. Det holdt hårdt søndag, hvor der først blev prikket hul på bylden efter 74 minutter. Hobro fik sågar udlignet til 1-1 kort tid efter, men Brøndby-spillerne holdt hovederne kolde og sikrede sig altså sejren. Nede i målet kunne Frederik Grønov efter 84 minutter nyde synet af Jan Clemens brag af en scoring, og han var glad for sejren på en dag, der ikke var den bedste. Det var ikke vores bedste kamp, det var tydeligt. Men som vi hele tiden fortæller hinanden, så ved vi, hvad vi kan, og hvis vi bliver ved at køre på og har tro på tingene, ved vi, og vi har kvalitet nok til at skabe chancer til at score, og det viste sig også til sidst, siger Grønov. Og netop selvtillid er det, Brøndby-keeperen gang på gang vender tilbage til, når han skal beskrive den nuværende situation i klubben. Vi har en kæmpe tro på tingene herude, og så har vi selvfølgelig også den skarphed, der gør, og vi prikker dem ind i de afgørende situationer. Og det var dejligt at se mod Hobro, der er selvtillid i truppen og en fantastisk stemning. Alle tror på hinanden, vi ved, og hvis vi rammer vores topniveau, så er vi et bedre hold end eksempelvis Hobro, selvom de rammer deres topniveau, siger Rønhov. Brøndby er på førstepladsen i Superligaen, men FC Midtjylland har samme antal point, og det er selvsagt meget tæt. Vi tænker ikke så meget over det, men det er klart, og det er utroligt tæt, siger Rønnow, som opfordrer sine holdkammerater til at fortsætte i samme spor. Vi skal fokusere på vores eget spil. Det har vi været gode til indtil nu. Vi har skabt resultater, selvom vi ikke altid har ramt vores topniveau, og det er vigtigt. Det handler om at blive ved med at holde troen på tingene, siger Rønnow. Brøndby og FC Midtjylland har hver 60 point, mens FC Nordsjælland er på 5-0. Nikolaj Snabel abold.dk streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. F2 ugers gratis adgang nu. Af Nikolaj Skovsgaard til FN.